Hej og velkommen til Nielses julespecial. Hvad del 2? I har sikkert set etteren, som der så var rigtig god. Men ja, nu skal I så se toeren, for det er jo 2. december i dag. Hvis I ikke har set etteren, så gå derop. Søg 1. december. Og der er minimum. I dag skal vi tale om 6 ting, jeg godt kan lide ved jul. Og hvad jeg ønsker mig. Jeg ønsker mig sådan en, hvad er det nu de hedder? Sådan en Spider-Man skyder. Og jeg ønsker mig Jabba's Lego Palace. Altså Jabba the Hutt fra Star Wars. Og jeg ønsker mig virkelig meget en computer. Anden del. Okay. Hvad tror I nisser de gør? Tror I de driller? Tror I de gør andre ting? Tror I de hjælper dig noget? Det ved jeg ikke. Klik dernede. Og så skriv hvad I tror de gør. Og skriv også hvad I ønsker jer. 3. ting. Tror I på juleengler? Seriøst, det gør jeg altså ikke. Fordi engler, det er noget plader. Så ja. 4. ting. Og så skriver I dernede, hvad I tror på. Om I tror på engler. 4. ting. Hvad kan I godt lide at lave, hvis I skulle lave papir og kranse? 1. En juleperle. 2. En en hule. 3. En girlande. Det skriver I også bare dernede. 5. ting. Hvad elsker I mest ved jul? Gaver eller familie? Det skriver I dernede. Altså jeg siger familie, for familie er vigtigst. 6. ting. Tror I, at julemanden er magisk? Det skriver I dernede. Bye bye. See you to the next video. Hej!